Hvad for nogle typer indlæg kan du lære os? Jamen, der er den, hvor jeg kommer til baglinjen og slår den skråt tilbage. Ja. Og så er der den, hvor man tipper den til bagerste stolpe. Okay. Men så den ene, det var den flade, og den anden var tippet den høje? Præcis. Kan du ikke lige vise os, hvad man gør? Jo, jeg kan vise dig den første, som er det hårde indlæg, skråt tilbage. Det vigtige her, at du tager et træk for ligesom at gøre vinklen god. Og det andet, du gør, at du kigger op og ser, hvor han er henne. Og det tredje, det er, hvor du ligesom kommer ind over bolden og kroppen langt foran, så den ikke flyver langt tilbage. Og sparker en hård vrist inderside for ligesom at ramme din medspiller. Ja. Det foregår sådan her. Okay, jeg er klar herinde. Sådan. Vil du vise mig, hvordan du gør? Det kan jeg godt. Yes. Ej, perfekt. Godt indlæg. Ja. Yes. Fornem. Sådan. Kassen. Yes. Ja, perfekt. Wow. Hvad så med det andet spark? Jamen det andet, det er tippet til bærste stolpe. Det er vigtigt her, hvor du tager et træk og lige kigger op, hvor han er. Og det andet, det er, hvor du ligesom tager kroppen lidt tilbage og får kommet godt under bolden, så han får et lille tip til bærste. Jeg kan lige prøve at vise dig, hvordan det er. Er du klar? Ja. Perfekt. Selv. Vi tager lige en mere. Sådan. Det er superligaen. Ras. Okay, så jeg tager et træk, og så foden ind under bolden og kroppen tilbage. Oj, det var godt lidt. Det er vigtigt, du kigger op, inden du sparker den. Du tager et træk, kigger op, og så spiller du den. Ja. God bold! Ja, yes. Perfekt. Det havde jeg helt klart ikke regnet med, at du var så god til, Rasmus. Hvad siger du til præstationen? Jamen, jeg er fint tilfreds. Synes, jeg fik stået nogle gode indlæg. Og hvad var det, man skulle huske på de to forskellige? Jamen, ved det hårde flade, der er der kroppen indover, og ved tit tilbage, så står der kroppen tilbage. Men så handler det vel egentlig bare om at træne. Ja, selvfølgelig. Det handler om hård træning og selvfølgelig også fokus på de ting, man gør. Så det er den vej frem.